et nyt bur. Hvad, Sonic? Dit nye bur? Hvad? Skal du tjekke det ud? Dit helt eget nye bur. Så du hvordan? Vil du drikke vand? Ja, du ved ikke, hvad der skete med dit gamle bur. Og få nyt bur. Kan vi tage? Sonic. Sonic. Du har en bold, Sonic.